Hej og velkommen tilbage til en ugen update, og i dag der skal vi tage et kig på en ting, jeg prøvede at lave, hvor det, jeg vil kalde det sådan, ja, reparationsupdate eller et eller andet, men der er i hvert fald mange ude på YouTube, der faktisk laver det, hvor de sådan, ja, kører et eller andet køretøj, og så laver de sådan, ja, nogle gange nogle updates, om, mens de skruer på det og sådan noget. Der var rigtig mange eksempler derude, og jeg har i nogle år tænkt, at det kunne da være meget sjovt at prøve at lave, så jeg har sådan lavet sådan et håbløst eksempel på det, og samtidig med, at jeg lige ville vise nogle sådan noget små videoer for den seneste lastbiltest, vi var ude og lave, og ja, altså, hvor jeg tænker, at det ville være meget sjovt, hvis I kunne give noget, et eller andet feedback, eller et eller andet, ja, og fordi hvis det er noget, folk kan lide, så vil I jo kunne, så vil jeg jo lave endnu mere af det, og prøve at forbedre mig, og alt muligt, du, men det er også bare det, og jeg tror faktisk, at jeg vil stille om nu her til simpelthen til opdateringen og sådan, og så kommer lastbiltesten senere hen og sådan, eller bagefter, og det kommer den jo, men det var også bare det, jeg ville sige. Nyd videoen, folkens, og hold jer muntert. Hej. Så velkommen til update her på Snappen. Ja, og hvad vil jeg lave her? Skift pollenfiltre. Ja. Ser meget spændende ud. Og ødelagt nakken på ryggen. Ja, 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 det er sådan samme fandme maske. Hvordan ser det ud? Menneske. De ser rimelig fucked ud, kan jeg se. De er godt fyldte, ja. De er fyldt i poserne, ja. Så det kan være, at airconen faktisk kommer til at virke nu her. Ja, lad os håbe det, ja. Når du har haft et bøvl med airconen. Ja. Ja, den er sådan lidt mister pusen over noget tid, så kan faktisk... Det er bare den medvirkende til dig. Ny pollenfiltre heroppe også. Ja. Så det er jo fantastisk. Ja. Så det bliver godt en kort update, men det bliver også en fantastisk update her for opgiver, ja, og for smatten af. Ja. Gud bevare Danmark. Nu. Ja, og så ligger vi ledningen til, sætter halen til her. Oh, nu kan den et eller andet. Hvad sker der? Hvad sker der, Valten? Fortæl, hvad der sker. Fortæl, hvad der sker. Vi skal lige suge lidt i den. Så du skal suge lidt i kanten, ja. Der er godt fyldt derinde. Prøv lige at vente lidt. Prøv lige at snu den væk fra rotten. Jeg skal lige vise folk. Det er jo inde i kassen, ikke inde i bag, ja, inde i bilen. Ja, så det er herinde, ja. Eller så det skal... Og der er meget, der er jo inde i her. Det er madposen, ja. Ja. Kan du lige tage den her igen? Ja, så suger lige over den anden. 3, 2, 1, Aalborg. Men det er simpelthen de nye filterelementer, som du kan se her. Ja, det ser da fint ud. Så det er faktisk... De ser da meget mere ren ud, end dem her, der ligger hernede. Ja, altså det er faktisk fuldkommen det samme, bare som et luftfilterelement, bare til... Bare til kabinen og så til varme og apparat og blæser og alt det der. Ja, hvor spændende. Ja. Så de skulle passe lige over, jo. Det tænker jeg i hvert fald. Ja. Så det bliver en meget spændende unboxing. Mm. Nogle filter, der passer lige på. Mm. Det er jo fantastisk. Og væk med det. Skram. Mm. Jeg skal bare trampe på. Mm. Ja. Jeg er ikke mere alligevel. Så, hvad sker der nu? Hvad laver du nu? Jeg har monteret dem i. Bilen, ja. Ja, hvor spændende. Ja. Jeg går lige over på den anden side. Så kan I lige se en motor her. Meget lille, fin motor. Så er vi sgu inde i kabinen nu. Og den er faktisk pæn og nydelig. Så den har altid været med korsets tegn her, var jeg lige ved at sige. Ja. Og radio, original og det hele. Uden pillet og pumpet og pimlet med bluetooth og alt muligt. Ganske fint.
Skal vi jo simpelthen bare klaske dem i, og så starte bilen, eller hvad? Ja, jeg har monteret det hele igen. Ja, det er det, jeg mener. Se i orden. Mm. Så er vi tilbage, så har vi faktisk fået samlet møgsvinen mere eller mindre, og så, og de var godt nok fucked up at få på plads de filter, og så det er så typisk, med det er sådan en 10 minutters opgave, der tager alt for lang tid, fordi det er fucking lort at komme til, men lad os prøve at se, om den kører og kører bedre i aircondition og alt muligt. Åh, det blæser, alle er koldere. Ja. Den puster godt. Ja, fordi ude for den her dyse, der var det en smule varmere, når man kørte med, så synes nu føles det næsten... Den er lukket over min tid, kan jeg se. Ja. Det skal godt fyre op. Ja. Og kunne bare vel aldrig høre den lige klikke med pumpen, når man... Ja, det er aircon på, hva'? Ja, det er aircon. Den står på fuld blæs uden aircon, så ser, hvordan den kører på. Nu får den simpelthen fuld knald til. Jeg synes bare, jeg kan mærke en anden forskel, jo, altså. Ja. Det lyder også højere, end det lyder før. Men nu har vi i hvert fald, skiftet filter, og det er jo vigtig service også, jo. Det, ja. Fordi det har jo ikke været skiftet mange år. Vigtig service, det er at få fyrt den her over til dig. Ja. Men det var også alt for den update, folkens. Så håber, I nyder det. Hej. Samlet voicen, det er lidt der, altså. De var godt nok fucked up at få på plads de filter og sådan. Det er så typisk, men det er sådan en 10 minutters opgave, der tager alt for lang tid, fordi det er noget fucking lort at komme til, men lad os prøve at se, om den kører og kører bedre i aircondition og alt muligt. Det blæser, alle er koldere. Ja. Den puster godt. Ja, fordi ude for den her dyse, der var det en smule varmere, når man kørte med, så synes nu... Og den anden er slukket over min tid, kan jeg se. Ja. Det vil lige så godt fyre op. Ja. Og kunne være, at du aldrig hørte den lige klikket med på. Og der er aircon på, hvor? Ja, der er aircon. Prøv at stå over på fuld blæs uden aircon, og se, hvordan det gør forskel. Så får den simpelthen fuld knald. Jeg synes bare, jeg kan mærke en anden forskel, jo, altså. Ja. Det lyder også højere, end det gjorde før. Ja. Sådan så. Det er jo fint. Men ej, den... Ej, den er simpelthen... Den er skud. Og den er... Den er ikke frigiv og sådan, men den er simpelthen bare flad. Den skal bare lige have noget strøm på, jo. Det hjælper lidt på det, ellers er der breven Brian. Det går nok ikke, hvis den kan det derovre. Ikke ligesom den, vi så, du driftede på, så er den der... Nu står den og filmer os og sådan noget. Prøv at se ud af vinduet. Han sad og filmede os. Hvor så du det? Han sad lige deres venstre. Han sad og kiggede ud af vinduet og filmede. Ja, det var han bare derinde, så sikkert. Nu var den samme. Ja, men han filmede ikke, han kiggede. Jo, han havde da telefonen ud af vinduet. Så er en meget, meget sjov måde at sidde i sms på. Og det gjorde han altså. Pyt med det. Han siger, at det er bare sejt, og der kommer nogen, der vil prøve vinerne. Ja. Det er fint nok. Og der er en lille... En eller anden... Vakker. Nå, det er jo ikke den, vi skulle køre nu, jo. Man kigger bare på den der blue lagune, der tog mine øjne. Nå, og den er smart. Nej. Den er Blue Lagoon. Det er en 4x4'en. Nå, Suzuki'en. Ja. Det var sådan en, du sagde, han skulle købe hans. Det er det er jo sådan en samurai med det her. Nå ja, men det er jo teknisk set det samme. Ja. Ja.
Så er nu fandme ude at køre, og der er lidt suk på nu. Ja. Så er det ikke så lige pludselig. Ja. Den er, der kan køre omkring 1000 liter på sådan en kvart tank nu. Og så er det jo ganske ganske i orden. Det er jo den 500 liters tank, der er på, og selv hvis motoren kun går sådan noget 4 på literen, så er det jo alligevel... Så er det jo alligevel altså, mange 100 kilometer. Det er nok sådan noget 1100 liter. Og især når man kører pænt, ja, som vi gør. Ja. Og ikke som magasinet gør. Jeg har ikke sagt noget forkert. Ja. Jeg sagde ikke der. Jeg sagde ikke noget. Ja. Og bang i posen. Ej, den er rundt for at smatte den der. Jeg har skænt jer der. Ja. Åh, ja. Så den første DAF på blokken, ja. Ja, og nærmest også, det er jo kun Actorsen, men der fik vi den jo ikke selv. Og det var lige med kommunen ud her, jo. Ja. Ja, man skal lige slå rundt i scenen og rette, men den er så med to styrende aksler, så det er faktisk rimelig... Det er simpelthen... Rimelig agil og sådan, du er lige ved agil? Ja, den er sådan, den er let til to, så man skal sige. Ja. Og ikke lille line lidt på to. Åh, ja. Det er ikke nogen, der skal komme med den. Er det bagkameraen, du kan se der, eller hvad? Ja, ja, mener jeg. Hvad laver vi sådan en eftermonteret infotainment-skærm her? Ja. Den ryster meget i sæderne og sådan noget, men det er jo han sagde til højre. Ja, men nu kører det kører, hvor du kører, ja. Det kører, hvor du kører, ja. Men jeg vil godt lige prøve den bare lige på motorvejen, bare lige kort. Ja, det er kedeligt, sagde han. Men det synes du ikke, og det er jo dig, der kører den. Det er dig, der har rettet nu. Så det er dig, der bestemmer. Men det var en flink lille mand. Ja. Vi skal jo tale positivt. Det er. Og det gør vi altid, jo. Det siger i hvert fald ikke noget, det her blinklys her. Den er meget lydløs. Det siger ikke din gang. Jeg kan godt mærke, at det er robotgear forhold til Volvoen, jeg kører med. Robotgear? Ja, det er jo det, man i dagligt... Det er det, man kalder automatiseret manuelle gearkasser. Mm. Ja. Så den skifter ikke lige så smidigt. Volvo F4'en, den seneste, jeg har kørt med årene, den er faktisk dobbeltkoblingsgearkasse. Det er selvfølgelig lidt okay. Det er jo meget normalt. Og hvor det er selvfølgelig kun er tre pinder alligevel, eller to, eller ja, ja, fordi det er jo teknikken, der klarer alt det der. Ja. Det er det, der altid forvirrer mig. Men når du siger dobbeltkobling, så tænker jeg, og så er der så også tripdobbeltkobling, hvor der er pinionkobling, og der sidder nede på pedaler, og man skal trykke på samtidig med en blæksprut. Ja. Det er det, der forvirrer mig jo. Ja. Tænk, vi har jo ikke født blæksprutter. Ja. Men så er vi kraft ude at køre. Så får du lastbil for dig selv uden selv, ja. Ja. Det var også det, jeg har søgt. Så, ja. Så det er lykkes. Fantastisk. Og der er fantastiske tibier, og ikke Toyota'er. Ja. Det var. Og en gik, og saloon. Og ikke et tibier. Og saloon. Det er sådan noget cowboy eller andet nærmest. Ja, det er jo saloon og det hele jo. Det er cowboy-fest. Ja, det er. Cowboy-fest. Og ja, og kvær og noget, men som ikke hørte til dengang. Ja. Det dumpede en Harley derude. Ja. Det er meget sidevind, eller hvad? Den kog her. Nej, det er bare, at man kan mærke det. Det er jo fordi vejen hælder lidt, og når vi sidder så højt op, så mærker det lidt mere også. Nå. Hvad siger du så, at man må køre den her på sådan en vej her? Der må man køre 70. Det er jo cirka det, vi gør. Ja, og det er det, jeg gør. Og det er ikke i miles denne gang? Det er 1 km i timen. Det er jo, den er jo solgt for ny af fra Danmark. Ja. Og det er jo en europæisk bil nu, så det er jo... Så er det jo logisk nok. Ja. Der står også nede i speedometeret. Altid stå i speedometeret, hvis det er mig, Kenormans power. Ja, og jeg er fjols, jeg kom til at filme loftet, fordi jeg sad og glædede mig over at køre bil som passager. Så jeg glædede mig, så jeg kom til at filme loftet. Jeg lader lige Brian, en anden Brian, selvfølgelig. Og nu skal vi have en god sideafstand til cyklister. Det er man nødt til. Ja. Med sådan en kaskelot her. Ja. Jeg er jo en kaskelot. Ja. Så det er... Det er ved at være endnu mere agtpågivende, som de siger, ja. Ja. Men nej, jeg sad bare nødt det og hyggede mig med at køre med dig, så jeg glemte lige, hvor det faktisk filmede og rullede. Og... Ja. Det er jo et godt tegn på det. Ja, det er. Jeg hyggede mig jo. Ja, og jeg kan mærke, at jeg er så erfaren nu, så jeg kan også sidde og skyde med dig, i stedet for at koncentrere mig fuldt ud. Det er ikke ligesom første gang, du skulle køre Rita med mor. Ja, og første gang, jeg skulle køre lastbil, der, efter kørekort, der kunne jeg godt mærke, at jeg lige skulle. Der skal lige rustes op, ja. Rustes op, ja. Og ikke rustes ned. Ja. Ja. Så er der noget Rødby her. Ja.
Nej, jeg er glad for, at det ikke er mig, der kører den. Ja. Den vil jeg faktisk indrømme. Det er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for. Det kunne jeg ikke lige overskue. Ja. Det er det der med tilvænding, men jeg kan godt se, at det er sådan lidt frygtindgydende, når det er så store køretøj. Ja. Men igen, jeg har ikke prøvet, så jeg vil ikke udtale mig om, det er svært. Det kan man jo ligesom... Jeg kan jo ikke udtale mig om, den lakrids smager godt før jeg smagte den. Ja. Eller om den tank kørte godt, som du også sagde. Ja. Det har jeg jo ikke prøvet, så jeg kan ikke udtale mig. Jeg sidder og nyder det og prøver at huske. Det er rigtig meget. Og det er jo ikke fordi, jeg ikke vil huske det, men det er fordi, jeg sidder faktisk og nyder det. Vi skulle faktisk have været længere inde, fordi vi skulle have været ned. Åh, ja. Ja. Der kommer der noget heroppe. Men nej, det er, der er kun frakørsel jo. Åh. Oh. Jeg har ligesom tjekket ruten jo, så... Nå, du havde lavet en rute jo. Jeg tror godt, du var... Jeg troede godt, du var Bentley'en, du havde lavet rute på. Men også den her, og så, så ville du kunne køre på motorvejen lidt. Så det der nede, det giver man ikke noget for. Ja, der kan man godt komme ned og så af ved den anden. Det kan man også godt gøre. Ja. Fordi der kommer en afkørsel mere, fordi der var en lændesby med 1000, som jeg sagde. Okay. Ja. Så det er godt, du er så forbygget, at du har lavet en ruteplan. Det er det planlægning frem for alt det her. Ja. Så kommer en lang en. Du forestiller mig, at du faktisk gerne kører den, hvor så ikke ud, som om den kunne kastes af. Den sad fast. Ja. Der var også en motorbremse, der er muligt. Ja. Det er jo ikke bare EU-truck simulator, det her. Det er jo virkelig... Rigtigt. Og den der motorbremse i en lastbil, det er en teknisk anlægning, og ikke en køreteknik, jo. Mm. Fordi at det er, hvor man har et spil, der lukker udstødningen til, og så slår den så selv brændstof til for sin fart, når man går på bremsen og sådan det. Ja. Og så når man så går af bremsen igen, så den selvfølgelig brændstof til igen og åbner spillet udstødning. Det er simpelthen for at hjælpe, at man ikke simpelthen koger bremserne, hvis man kører med tung læs, så man ikke kun er afhængig af driftbremsen. Okay. Og mange, det er godt nok. Mange lastbiler, eller alle lastbiler, havde jo i en eller anden grad en retarder, også indtil for nylig, hvor man så udelukkende bruger high performance motorbremser og sidder nu. Ja. Ja, det er svært at køre sådan en smat her. Altså, jeg tænker på, at det er ligesom at køre bil med automatgear. Nej, det er. Man skal bare vende sig til, at den rykker underligt, når det er det der robotgear. Fordi det er en stor gearkasse, så tandhjul og sådan. Det er det altså ikke så hurtigt. Men ellers så er det meget som en stor varevogn, en stor personbil. Ja. Og sidder du med betjening, den har jo savestyring, og sidder du, så den er jo meget nemmere at betjene den... Men ellers så kan man selvfølgelig godt mærke, at man sidder højt, og man kan ikke bare få den til at gøre alt muligt, som man kan med en personbil. Nej, altså top, det vi kører nu, 180. Ja, det er lovlig hastighed, det kører nu. Ja, det skal vi også helt holde den på, jo. Ja. Det får man jo dobbelt smæk for, hvis man kører for hurtigt i lastbil. Åh ja, det er dobbelt op, eller hvad? Ja, det er ligesom med trailer også, hvis man kører for hurtigt med en Erik. Ja, med trailer, så får man jo dobbelt smæk, og så i bøder i. Ja. Det kan det ikke noget til. Han sagde ikke det her, så det må godt sige noget. Ja. Jeg har heller ikke sagt noget lidt eller noget. Ja. Det var en af dem, jeg ikke kender til noget med trailer. Ja. Ja. Når vi kører af, så kommer vi faktisk ud der ved Rema 1000. Jo, du ville nærmest. Ja. Så tager vi bare omvendt, end hvad jeg ville jo. Ja, det er jo også ganske fint. Ja. Så har vi også kørt lidt på motorvejen. Ja. Kører lige i by, så er han fint. Jeg kan mærke, det er ikke ligesom Asta, man sidder og ryster og dæmser. Ja, det er fordi, dit sæde er nok også affedret. Mit er jo luftaffedret, hvor det kører over udstyrskredsene. Det hopper ikke så meget, når jeg hopper. Ja, så man ikke må hoppe i bilen. Ja, og det er jo nok kun mekanisk affedret. Ja. Hvor der sidder nogle store skruefjeder og noget sakse nærmest inde i sædet. Bælgen er. Hvis mit har en decideret luftpæl inde, og ligesom affedring faktisk har på mange lastbiler. Ja. Gassystemper og sådan noget. Ja, det er simpelthen lufttryk, luftaffedring, ja. Ja. Nede med vinduerne, vent. Ja, det gør du. Jeg er koncentreret om at køre kameraet og nyde turen. Jeg nyder det. Du må køre ned, hvem du kører ned. Ja. Ja, det virker ikke helt den aircondition, så heller er det rigtig luft. Kan du ordne mit vindue for jer? Ja, jeg har bare kommet betjeningen ned over. Ja, jeg filmer jo. Ja. Og jeg har hatten, den er smidt ud. Så. Den er nok, den er en glemt, ja. Den kører her. Ja. Det går nok.
bekræftet, ikke så langt på Faxe og sådan noget. Det er jo fint nok. Det er egentlig rundkørselen rundt om. Der må du heller lige sige til mig, at jeg skal holde min mund. Ja, jeg er vant til det. Det er jo bedre, at jeg lærer at kunne snakke, mens jeg kører bilen. Det er jo også rigtigt på den måde, ja. Så man får erfaring og sådan noget. Ja. Og det er jo det, jeg allerede er blevet meget bedre til i forhold til første gang, jeg kørte det. Det er at sige rap, for at distrahere dig lidt. For at distrahere dig. Det er jo faktisk en god øvelse. Ja. Så bliver du også, så lærer du også det der med uden at blive distraheret. Det er jo, ja. Det er jo en distrahering, hvor du bare skal så her fra det. Ja. Så jeg vil sige, at rap. Altså med måde og sådan noget. Jamen selvfølgelig. Nu vidste du godt, at jeg ville sige det. Et eller andet. Der havde jeg jo lagt den op til. Nu bruger den lidt at leve af. Ja, det er jo en lag af bimmer, det her jo. Ironisk. Men det er jo en lastbil, der er jo en kæmpe last på. Og alt muligt det. Ja, men det er en 6-cylinders bike også. Ligesom. Det er ikke en racer jo. Ja. Det er jo ikke en racertruck, det her. Der hørte jeg det hårdt til. Ja. Det er ikke på rettet, så det er bare disse stik, ligesom ja. Peugeot og sådan. Ja, så fik jeg da hørt min hornetest. Ja. Det var da, selvom det var ufrivilligt, så var det da en fin hornetest. Ja. Nej, der er ikke springbevidst på den, så ja. Den må være, som den er. Den er, som den er, ja. Og der er Nygaard. Der var jo turbolader, faktisk. Jeg kan godt høre, den siger et eller andet. Ja, det viser lidt med turbolader, der er ikke bare forretningen mere. Ja. Men i forhold til hvor stor den er, så er det vel fint nok? Ja, den er meget let kørt af. Det er også med hastighed og sådan noget. Ja. Den trænger dig okay, når man tænker på et kæmpe skrummel der. Ja, den er ladet på, bare ladet og hydraulikken og lidt til tipladet. Det er jo sådan nogle tons også, der er på bagenden af bilen. Ja. Forhold til, hvis det bare var en bil med bare chassis. Ja. Som de jo kommer fra fabrikken. De kommer ikke bare som ladebiler og kranbiler og alt muligt fra fabrikken. Ja. De kommer som et bare chassis i alle lastbiler, så kommer de så ud til forskellige karosserifirmaer, ja. Der så ombygger dem til det, de nu skal bruge til. Jo. Der var også den der lille Eurocargo, eller fandt det nu? Jeg tror faktisk, jeg så den ikke. Det var en lille Eco, eller det kunne faktisk også være en DAF, og så jeg tror faktisk, der var en DAF af lille, lidt, som er sådan en lille fejeblad. Det var meget super. Ja, og der er en Yamaha. Ja. Det er et eller andet sort. Og det er Yamaha. Og det er 39 på toppen. Ej, øv. Ja. Jeg så den ikke. Ja. Jeg så ikke nogen 39. Ja. Og så skal vi jo bare tage over, ja. Det er Rema, ja. Ja, fordi vi skal tyde den der, fordi så... Vi skal jo enten til venstre eller højre. Ja, men vi skal jo derover, hvor vi skal have bus, der var den før, ja. Så ruller vi igen. Så kan vi igen, ja. Humpe V, men ja, det er vi skal lige vente til den, jo. Ja, jeg skal lige vente mig til det robotgear og sådan, der, ja. Det der jo... den ikke skifter så smidigt. Det var altså lækker at køre med den der Volvo der, den nyere FO der, med lidt auto med dobbeltkobling og sådan du. Ja. Ja, det er altså lidt at komme tilbage til forsiden. Og det er smalt kørsel, men det klarer du fint. Ja. Du kørte da fint uden om drammen ud af ham kanten og sådan noget. Ja, det gør jeg. Det var ganske... Det er sådan, selvom det er lidt som at have en elefant igennem en flitsbue eller andet. En nåleøje, ja. Som man siger. Er det ikke sådan? Ja. Ja. Men du ved, hvor vi skal hen og ikke hen. Jeg ved sgu ikke, hvor vi er. Ja, vi skal bare lige ud, indtil vi kommer til igen. Okay. Og lige inden vi er der, så må du lige huske, hold den på kameraet igen. Ja. Så må du lige huske, at jeg lige skal ringe til Orla og sige, så kan du godt komme ud og bytte. Så får den så meget som muligt. Den der lille... Vi kan køre forbi ham og så vinde, og så tage ham så, hvor han kommer ind fra vejen af. Ja, skal jeg sige, at jeg skal ud der, hvor vi er.